Tibet-sagen er en af de største politiskandaler i Danmarks historie. Nu skal sagen oprulles i Tibet-kommissionen, hvor mere end 50 højtstående embedsmænd, politichefer og politikere skal afhøres for at få svar på et centralt spørgsmål. Hvem gav ordren til at bryde den danske grundlov? For at forstå sagen skal vi tilbage til den 15. juni 2012. Den kinesiske præsident Hu Jintao besøger for første gang Danmark. Kina og Danmark skal underskrive handelsaftaler for 18 milliarder. Demonstranter stod klar til at vise deres utilfredshed med den kinesiske stats behandling af befolkningen i Tibet. Men store politibiler afskærmede demonstrationen fra den kinesiske kortege. Da aktivister står med det tibetanske flag ved Christiansborg, bliver de også straks fjernet. Knap et år senere besøger endnu en kinesisk delegation Danmark, og historien gentager sig. Hvorfor? Jeg står bare og filmer. Jeg vil gerne se den kinesiske. Nej, det skal du ikke i det, Frederik. Delegationen besøger kongehuset. So you have to leave the area. What's wrong with the t-shirts? What? Foran Amalienborg bliver aktivister frihedsberøvet af politiet. Men i Danmark har vi en grundlovsfæstet ret til forsamlings- og ytringsfrihed. Derfor anlagde Tibet-demonstranterne en række klagesager og retssager mod politiet mellem 2012 og 2015. Flere politikere undrer sig over forløbet. På så få dage er så mange mennesker, som ikke har fået lov til at vifte med deres tibetanske flag. Så synes man, det er lidt mærkeligt. Men justitsminister Morten Bødskov fastholder, at det hele er tilfældigt. Jeg vil tilbagevise enhver spekulation om, at der fra min eller andres side skulle være givet instrukser til politiet. Lige indtil 14. september 2015. Den lydoptagelse fik sagen til at eksplodere. Optagelsen stammer fra politiets radiokommunikation under det kinesiske besøg i 2012, som politiet blev tvunget til at fremlægge under en retssag i Østre Landsret. Bilerne er kørt på plads, og de er fødderdækker for stilmålen. Der er snedet sig et tibetansk flag ind. Jeg prøver med nogle af mine folk at skærme af. Optagelserne viser, at betjentene handlede ud fra tydelige ordre. Det får den nye justitsminister Søren Pind til at nedsætte en undersøgelseskommission. Så alle dele af det samlede begivenhedsforløb i sagen kan blive klarlagt. Den 3. november 2016 begynder kommissionens arbejde med en række offentlige afhøringer. I håb om at få svar på det centrale spørgsmål. Hvem gav ordre til at bryde den danske grundlov? Vi ved, at i hvert fald fire myndigheder har været dybt involveret i Tibet-sagen. Kort inden det første besøg i 2012 holdt Udenrigsministeriet en række møder med repræsentanter fra Kina, og i dokumenter, som Radio 24/7 har set, fremgår det, at kineserne understregede, at det var afgørende at undgå forstyrrelser fra demonstranter under besøget. Efter møderne talte daværende departementschef Claus Grube om sikkerhed med politiet. Udenrigsministeriet var selvfølgelig meget interesseret i et vellykket besøg, da handelsaftaler for 18 milliarder skulle underskrives. Det var Justitsministeriet, der i flere år gav urigtige oplysninger i Tibet-sagen. Og igen tager jeg bare lige igen, hverken jeg eller nogen andre i Justitsministeriet eller Udenrigsministeriet har blandet sig i politiledelsens beslutninger. En intern mail fra 2013, som Radio 24/7 har fået adgang til, viser, at en indrømmelse fra Københavns Politi ville gøre det lettere at få daværende justitsminister Morten Bødskov gennem et samråd. Dokumentet viser altså, at Justitsministeriet kendte til sagens problemer. Politiets efterretningstjeneste holdt også møder med kinesiske repræsentanter inden statsbesøget. PET sender derefter en trusselsvurdering til politiet, hvor de gør opmærksom på, at det er afgørende, at kineserne ikke taber ansigt ved konfrontation med demonstranter. Så PET var også involveret i forberedelsen til kinesernes besøg. Betjentene fra Københavns politi handlede på ordre, der kom oppefra i politisystemet. Da radiokommunikationen blev afsløret i efteråret 2015, blev flere ledende politichefer forflyttet på grund af deres rolle i sagen. Så hvorfra kom ordren til at bryde den danske grundlov? Tibet-kommissionen har fået 2 år til at undersøge sagen. Første skridt tages den 3. november 2016, hvor de over 50 embedsmænd, politichefer og politikere skal afhøres frem mod slutningen af januar. Så vi forhåbentlig kan komme tættere på, hvor ansvaret ligger i en af historiens helt store politiskandaler.
Radio 24/7. Det originale taleradio.